Hey, velkommen til min video. I dag er første dag på ski. Jeg glæder mig så meget. Der er ikke lige blevet helt lyst udenfor endnu, vi kan lige se her. Wow. Hvis I ikke har set den første video, jeg har lavet, så vil jeg lige anbefale jer at gå ind og se den. Det var en hel pakkeguide, og så turen på vej til Idrefjell. Jeg er nemlig i Idrefjell i Sverige lige nu, hvor jeg skal stå for ski den næste uge. Det er allerførste gang nogensinde, at jeg skal stå for ski, så jeg er meget nervøs. Look at this view. Hello. This view. This view. Hello. Se lige en gang. Er det ikke sindssygt? Wow. Vi skal stå på ski i dag, Jeg har sagt, at mit mål er, at jeg ikke vælter en eneste gang på den her skiferie. Og der er ikke nogen, der synes, det er realistisk. Puh, ja. Frederik, har du lige været herude på toilettet? Ja. Skal jeg beklager, at lyset er så dårligt. Inden jeg kommer helt i gang, så skal jeg lige huske at sige reklame, fordi at noget af det tøj, som jeg viser i den her video, det har jeg modtaget i gave. Jeg skal have mit skiundertøj på. Jeg har det her skiundertøj fra Kari Trå. Det er simpelthen så flot. Men I har jo styr på alle de ting, jeg har pakket, hvis I bare har set min forrige video. Wow, look at this! Ej, vi skal lige se noget. Vi har snakket om, at den her stolpe, den skal man passe på, at man ikke slår hovedet ind i. Okay, i går aftes, så slår Frederik hovedet ind i den, og jeg er seriøst ved at brække mig af grin. Jeg var sådan, haha, vi har lige sagt, at vi ikke må slå hovedet ind i den. Så i morges, så står jeg op, og jeg smadrer mit hoved lige ind i den her stolpe. Altså, kan I se, hvor stor den er? Det var fucking dumt, det her. Det er jo klart, at man slår hovedet ind i den, så. Og jeg græd. Fordi det gør virkelig ondt. Look at this. So cute, so cute. Ej, jeg synes, det er mega flot, mit skierne trøje. Nu har jeg bare lige taget den ned i bukserne, det ved jeg ikke, om man skal. Og så har jeg min skisokker her. So cute. This is the black beauty, Frederik. Men der er hul i mit sok. Ej, tror du ikke, at det går helt galt? Det tror jeg. Jeg har muligvis bestilt dem lidt for store. Wow, det ser sej ud. Wow. Nu tror jeg, jeg er klar. Så er jeg fandme klar til skiferie. Eller jeg er selvfølgelig på skiferie, men nu er jeg klar til at stå på ski. Og jeg kan ikke høre noget, jeg føler mig helt døv. Fordi det der, det er hen over mine ører. Jeg har GoPro på hovedet, det er også klar. Og Frederik har lovet at hjælpe mig i dag. Ikke? Jo, det kan du tro. Det er skiskole hele dagen. Men det er jo lidt noget pis, at jeg har det her kamera i hånden. Hvordan fanden skal jeg lige administrere det? Jamen skal jeg op på en lift nu? Nej. Hold da op, jeg har det allerede hårdt. Så er jeg ikke smart ud af mit tøj? Ja, grundlæggende ned med skiet på sådan en. Har jeg sat den her rigtig på? Ja, det sidder i. Så er det bare næste. Se nu, nej. Så har jeg sådan en sådan her indad. Så prøv lige bare at køre, og så prøv at bremse. Kør, og så prøv at bremse. Sådan der, ja. Yes. Lige præcis. Bare gør ligesom mor fra side til side, og så prøv lige at huske det der hele tiden med at bremse. Pres på højre. Og så fortsæt. Og så der, så kører du bare lige ud nu. Venstre. Det er meget godt, gør det. Jo, det gør så. Skide godt. GoPro. Du først skal lave den hårde bremse, så kan finde ud af at køre på side til side, sådan her, så kan du faktisk komme med rundt på hele bjerget allerede. Okay. Ja, sgu da god. Var det her sådan det nemmeste ja. Bike? Okay. Så sådan et chip noget her. Ikke? Yes. Sidste stave. Den ene hånd. Men jeg har jo den her på. Ja, så tager du den lige af. Vi lader bare lige dem, der kommer forbi. Ja, hånd på. Woohoo! Nå, Frederik han har mit kamera, så det bliver sgu lige på min telefon. Men jeg synes faktisk, det går fucking godt indtil videre, det ved jeg ikke. Må man gerne sige det om sig selv? Jeg er i hvert fald meget overrasket. Jeg er ikke væltet en eneste gang. Altså, de siger også alle sammen, at jeg er god. Eller altså, for at være en nybegynder. Hov, nu kører det lidt langsomt. Hallo. Frederik han er bagved mig. Måske jeg lige skulle have dem her lidt ned. Jeg har ikke brugt brillerne endnu. Det synes jeg er lidt mærkeligt. Hvorfor skal man ikke bruge dem? Men fuck, det er fedt! Woohoo!
så skal vi holde vores første pause. Jeg har fået min første skitur. Shit. Wow, solen er skarp lige. Jeg kan ikke se noget. Jeg har styrtet nu, selvom jeg havde sagt, at jeg ikke skulle styrte på den her ferie. Men vi ved også, hvornår jeg styrter. Er det ikke rigtigt? Det gør vi. Det er, når jeg ikke holder fokus og bare står sådan her. Så vælter jeg, fordi jeg har ikke rigtig haft fart på de gange, jeg væltede. Det er bare, hvis jeg har stået. Du står faktisk vildt lige stille. Ja, og så væltede jeg. Så der har lige været nogle styrt. Jeg håber, at de der GoPro-klip, de er blevet gode, fordi jeg ved ikke, hvordan det gik. Jeg fryser. Altså, jeg elsker det her tøj. Jeg synes, det er så røvfedt. Jeg ved ikke engang, om jeg fik sagt, hvor det var fra. Men det er fra et mærke, der hedder Kaitro. Jeg linker selvfølgelig til det hele ned i beskrivelsesboksen, sådan så I også kan få fingrene til det. Det var bare sådan det vigtigste, da jeg skulle stå på ski. Jeg vil gerne se sejt ud. Jeg har slet ikke fået vist jer mine ski endnu. Jeg har lånt mine ski, min skistave. Så hjelmen og brillerne, det er alt sammen fra Jysk Skilager i Kolding. Og så når jeg jo selvfølgelig også mine støvler. Jeg havde sagt til dem, det hele skal bare være hvidt. Og nu skal jeg lige se. Prøv lige at se dem. Jeg var bare sådan, fuck, de er perfekte, fordi de er hvide. Og så er der lidt farver på, og det matcher bare mit tøj. 110%. Derudover så fik jeg at vide, at det der var et godt mærke. Stykkeligt. Men jeg tænker, at nu tager jeg kun GoPro med. Vi skal nemlig ud igen. What's up? Er du klar til round 2? Jeg er fandme klar. Var du imponeret over mine skills? Meget imponeret. Det følte du da sådan nedsædet til at sige. Nej. Har du hørt, hvad de andre siger sådan? Det er ikke første gang, hun har ski på det der. Jo, det er det. Det er det. Da jeg var ude ved det der Jysk Skilager og skulle have støvler og ski, det var første gang nogensinde, jeg har haft det på, og så siger de til mig sådan, ja, så hop lige ned i skiene, og så stiller jeg i skipositionen, hvor jeg bare var sådan, okay, hvad er skipositionen? Det var sådan lidt ned i knæene. Hallo. Så vi har lige byttet hjelm igen. Nu skal jeg på en rød bakke. Det var den her bakke, jeg væltede første gang. Er jeg god? Ja. Så kører du bare pizza, og så bremser du, mens du laver pizza, og så bare, ja tak. Hov. Hvordan fanden røg de også sådan hemt ud? Det ved jeg ikke. Der tror jeg igen, det var både koncentrationen måske lidt. Nå, det var første gang, jeg har prøvet at vælte ud af min ski. Nå, men nu skal du se, når vi så er på sådan en bakke her, der godt kan være lidt sværere, så er det meget godt at stille skiene sådan her nu. Stille dem på siden sådan der, og så starte med den der. Sne, så. Ja. Flere kræfter, sådan. Det her, det ser overhovedet ikke sejt ud. Så er vi kommet hjem efter første tur på ski. Hold kæft, hvor er min krop smadret. Men jeg synes, det er gået okay. Og jeg har ikke sådan frosset så meget. Det var også noget, jeg havde bekymret mig om, fordi jeg var sådan, fuck, der er sådan ikke over det hele. Men det har faktisk været okay. Så tænker jeg bare, at jeg skal hygge rundt i det her resten af dagen. Jeg skal lige se en TikTok, jeg har lavet. P.S. Hvis I ikke følger mig på TikTok, kan vi gøre det. Jeg tror, det var meningen her, at man skulle meme til det, og det prøvede jeg også første gang, men det gik fucking dårligt, så jeg var sådan, no. Vi er nede til dag 3. Vi skal ud og stå på ski nu. Og Signe er selvfølgelig sidst igen. Jamen det er fordi, alle er simpelthen så hurtige, man kan jo slet ikke nå det. I dag kører vi hen til et andet område, end det, som vi bor ved, fordi at der skulle være lidt flere sådan nogle bakker, eller hvad hedder det, løjber. Den her har jeg glemt hver dag. Jeg har selvfølgelig nået at få den med ud på pisten, men jeg glemmer at tage den med ned. Så har jeg fået det hele på. Se, en cute. Se lige en smuk skidag. Er det ikke det, Frederik? Jeg tror. Ligesom mig. Jeg er en smuk skikvinde. I går der sad jeg og filmede noget til min Instagram, og der var forældrene, der var de lige kørt ned for at handle, og så pludselig kommer hun tilbage, Dorte, og så er hun sådan, drenge, I skal ud og hjælpe, vi kører i grøften. Og så jeg fik det på klip, I skal lige få at se det her, så kan jeg lige få at sætte det ind. Gør I det? Vi kører lige i grøften, Halle. Altså meget, meget lidt, du kan ikke få den fri.
Det var fucking nøjeren at høre, og jeg sad jo bare og filmede, så det var ret grineren, at jeg fik det på klip. Åh, vi gør det grøft. Vi har fået alt vores udstyr på, både til fra ski. Det her område, det hedder Idrefjell, og vi er åbenbart i Idrehimmelfjell. Og her er der allerede så mange flere mennesker. Vi havde jo søgt det andet område til os selv. Ja. Så skal jeg have ski på. Så er jeg også klar. Jeg kan godt lide, at det ser så gennemført ud, og så bare vent til du kommer ned ad pisten. Synes du, jeg ser gennemført ud? Ja, lige indtil du begynder at køre. Hold da kæft. Jeg synes faktisk lige, I skal skrive en kommentar, hvis I nogensinde har været på skiferie. Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Og hvis I ikke har, må I også gerne skrive. For jeg føler, der er fucking mange, der har. Åh, jeg har så ondt i min tommeltand herinde, fordi jeg tror, jeg spænder så hårdt omkring den her. Jeg er sådan, ah, jeg skal ikke dø. Wow, første dag, jeg ses nøjere. Wow. Er jeg god? Ja. Ah! Oh my god. Åh, oh, det var vist mig. Ja, så finder vi lige noget sted, vi lige kan gå på toilettet. Så er vi på vores første pause inde i sådan et hus-agtigt. Hvad kalder man sådan noget her? Ja, sådan en hytte, det er der ikke det sted, hvor vi bor. Hvad synes du om det nye sted, hvor vi står for skøjter? Nej, ikke skøjter. Hvor vi står for ski. Jeg synes, det er sjovere end det. Ja, men der er seriøst også mange flere mennesker. Og nu har jeg taget for første gang på den her skitur. Jeg gik i panik, fordi der var en, der var ved at køre ind i mig. Så panikkede jeg fuldstændig. Men nu skal jeg varme på gave. Mm. Det er en god vinkel. I dag er første gang, jeg skal prøve at stå på ski, hvor der er lys på løjpen. Det er der ikke derhen, hvor vi bor. Altså, hvad er det med næste? Hey! Er du okay? Ja. Good job. Tak. Virkelig været en lang dag på ski, fordi vi var det der andet sted henne, og vi er også skide i mørke. Det var så fedt. Men nu skal vi noget, jeg har glædet mig til alle dage, vi har været her. Sauna! Vi skal i sauna, mig og Frederik, og det bliver så lækkert. Er du klar? Hej. Ja. Nu er det nu. This feels nice. Så skal vi svede. Er vi snart færdige? Det håber jeg. Jeg kan ikke trække vejret. Jeg har stadig en time at blive varmet op, og jeg synes allerede, det er træls. Just the two of us. Gonna make it if we try. Jeg kan ikke teksten. It's just come and go. Ej, jeg kan ikke afslutte en video, det her lys. Skiferien, den er ved at være ved vejs ende. Jeg ved ikke, hvad jeg ligner. Jeg er simpelthen så træt i min krop, og af Frederik, og over. Hey. Det er en joke. Jeg har haft en sindssygt god skiferie, og det er helt sikkert noget, jeg tænker, at jeg skal prøve igen. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at se med. Smid lige videoen en kæmpe stor like, hvis I kunne lide den, og ellers ses vi altså bare i min næste video.